Der er Cloud Blood Bad. Bro, han har ikke noget. Okay, det er den bedste Kinos reaction mode. Det ville have været fucking sjovt. Jeg er glad for, at jeg ikke har det på video, og skulle lægge det op, fordi ja. Jo. Så der er sådan, sker sådan lidt for mig ordentligt meget jo. Yes. Jeg gjorde det. Nice. Nice. Nice.